Lad os skrue tiden 150 år tilbage. Tilbage til et Europa, der blev gennemrystet af store omvæltninger. Fortidens monarkier blev udfordret af nye krav om folkestyre. Og landbefolkningerne rykkede i store tal ind til byerne, der blev forvandlet af den frembrusende industrialisering. Den nye tid affødte både rigdom og forarmelse. Og nye konflikter brød ud i lys lue mellem arbejdsgivere og arbejdstagere. Omstillingen til industrisamfundet og folkestyrets nye spilleregler var ikke let, og alle lande kæmpede med at finde en model, der virkede. I denne kaotiske tid skete der noget ganske særligt i et lille land på ryggen af Europa. På trods af få råstoffer, 30'ernes krise og verdenskrigene, lykkedes det for Danmark at rykke op i den europæiske Superliga. En velfærdsstat fødes, hvor høj beskæftigelse og socialt sikkerhedsnet gik hånd i hånd med kompetent arbejdskraft og stærk konkurrenceevne. En central løftestang for denne udvikling var den danske model. En unik samarbejdsmodel, hvor den politiske lovmaskine og fælles overenskomster tilsammen skabte et stabilt arbejdsmarked med ordnede rammer for løsning af uenighed og konflikter. Den danske arbejdskraft blev velorganiseret med klare spilleregler, stor smidighed og en langsigtet indsats, der løftede både produktivitet og arbejdsforhold. Et socialt sikkerhedsnet forenede arbejdsgivernes behov for fleksibilitet med tryghed for arbejdstagerne. Det var en vindermodel, ikke mindst for de danske lønmodtagere, der gennem kollektive overenskomster fik løftet både beskæftigelse, løn og arbejdsvilkår. I dag står Danmark over for nye udfordringer. Fortidens styrkepositioner trues af intensiveret international konkurrence, og en alvorlig økonomisk krise har sat spørgsmålstegn ved vores evne til at finansiere velfærdssamfundet. Den danske vækst- og velfærdsmotor må omstilles. Vi har brug for fornyelse, hvis vi skal genopfinde Danmarks rolle i en global økonomi. Det er ikke længere nok at arbejde hurtigst eller billigst. Man skal også kunne mest. Den omstilling har arbejdsmarkedets parter gennem den danske model en unik mulighed for at bidrage til. Men det kræver, at den danske model understøttes og fungerer. Og desværre er modellen selv udfordret fra flere sider. Der er tiltagende udfordringer på europæisk plan. Uorganiseret arbejdskraft skaber et illegalt parallelt arbejdsmarked, der lægger pres på danske arbejdspladser med social dumping og manglende respekt for arbejdsmiljø, sikkerhed og fair konkurrence. Politisk udfordres modellen også af EU-direktiver og EU-domstolen, der flere gange har skubbet til de politiske rammer for den danske model, for eksempel ved at udfordre strejkeretten. Men udfordringerne kommer ikke kun udefra. Den tidligere regering brød med fortidens tradition for at involvere arbejdsmarkedets parter i udviklingen af nye løsninger og valgte at gå enegang på områder, der truer væsentlige dele af den danske flexicurity-model, fra halvering af dagpengeperioden til nedskæringer på voksen- og efteruddannelse. De politiske rammevilkår for den danske model skal genoprettes, for at modellen også kan fungere i fremtiden. Den tredje udfordring skaber vi selv. Den danske models styrke bygger på, at en stor del af arbejdsmarkedet er dækket af overenskomster, og at lønmodtagerne bakker op gennem medlemskab af en fagforening. Tanken om, at man kan få gode løn- og arbejdsforhold alene ved at forsikre sig individuelt, har vundet frem. Og det sætter både fagbevægelsen og den danske model under pres. Konkurrencen fra de gule forretninger øger presset på os, om at levere mere værdi for færre penge, og om at blive bedre til at vise, hvorfor solidaritet betaler sig. Kuldsejles den danske model, mister vi noget essentielt. Vi risikerer at stå med et fragmenteret og kaotisk arbejdsmarked, præget af konflikter, løndumping og politiske hovsaløsninger. Danmark vil stå mere blottet i den globale konkurrence, hvor det bliver stadig sværere at forsvare vores velfærdssamfund. Både Danmark og den danske model er udfordret fra flere sider. Det har vi været før, og vi ved, at med politisk vilje og et fælles træk fra arbejdsgivere og lønmodtagere, kan vi bruge udfordringerne til at forny og modernisere arbejdsmarkedet og modellen. Fagbevægelsen skylder de danske lønmodtagere at gå forrest. Hvem tager første skridt?